Jeg startede jo 6. maj i sådan et barselsvikariat. Vi sidder nede på Hovedbiblioteket, men det er en afdeling, der hedder ITK, og jeg sidder med bibliotekernes netmedier. Ja, altså både skriver nyheder, men også sådan, altså brainstormer på kommunikationstiltag, og så er det også noget med at være den sidste ende i support og sådan noget. Vi har en supportgruppe, og så når de ikke kan løse problemet, så sender de det videre til mig. Og når jeg ikke ved det, det sker jo også, så sender jeg det videre til en, der sidder og har alt den tekniske indsigt. Men så efterhånden, så lærer man jo de forskellige problemer at kende. Og jeg kan mærke, at der allerede er mange af tingene, hvor jeg ved, at det er nok noget med det der. Og så prøver jeg at svare dem, kan I ikke prøve sådan her, virker det så? Så det er sådan virkelig sådan. Det var jeg også i mit første job. Ja. Der var jeg også supporter. Ja. Eller det blev jeg til. Men det der med, at man lærer ligesom at sige nogle ord, og så lærer man at genkende sådan nogle mønstre i. Ja. Jamen, så kunne det godt lyde som noget af det. Prøv lige det, og så bringer man dem lidt videre. Og så nogle gange lykkes det, og andre gange så har man brug for hjælp. Ja, og nogle gange er det sådan noget helt simpelt noget, som man siger til folk, hvilken browser bruger du? Så bruger de en, og så siger man, det er også en gammel version. Vi har lidt problemer med at prøve at skifte. Ja. Hvad så med en fastansættelse? Har I snakket om det eller hvad? Nej, ikke endnu. Hvor langt er vikariatet? Det er i udgangspunktet indtil 1. februar. Er der sådan noget, du tænker, at du sådan har helt vildt meget lyst til at arbejde med? Er der sådan noget, der tænder dig mere end andet, hvor du sådan kan mærke, at det er noget i den her retning? Ja, det er stadigvæk lidt af det samme, hvad jeg tænkte før også. Altså selvfølgelig det der med hele formidlingsdelen i det, synes jeg er mega fedt. Og det er fedt, at der er det, og det er ikke kun support eller sådan noget. Det vil jeg synes var lidt kedeligt. Men alt det der med, at man kan få lov til inde på for eksempel e-regionen og få lov til at lave sådan nogle forskellige karuseller med forskellige bøger, og man kan få lov til sådan at skrive nogle nyheder derinde, og har også den chance sådan løbende. Men også meget stadigvæk kommunikation, som jeg synes er fedt, hvor vi har lige siddet og arbejdet på et større kommunikationstiltag, og det er også noget mere brainstorm på payoff og idéer til grafisk look. Og det blev du involveret i allerede? Ja, det var faktisk mig og anden nye, som sad og brainstormede på de der payoff sammen. Så det var sådan meget, det gør vi lige nu. Altså, der var faktisk så mange opgaver i hende, der er gået på barsel i hendes job, at der er rigeligt til et langt stykke tid. Det er som om, du har ret godt styr på det allerede. Ja, det håber jeg. Ja.